så svært at komme her. Ja, herre, vi takker dig, at du i din nåde kalder os til at tjene dig med det almindelige arbejde, vi har, og også på en eller anden måde en særlig opgave i dit rige. Jeg takker dig for Poul Henning, som påtager sig disse jobs og disse opgaver for dig, herre, og også i øvrigt med sit arbejde. Velsign ham denne aften, og vi glæder os til at lytte til hans budskab i Jesu navn. Amen. Tusind tak. Jamen, tusind tak først og fremmest, at vi må være her. Det er jo et privilegie og en ære at få lov også at dele Guds ord med sådan en stor dejlig flok her. Jeg snakkede med nogen her til aftensmaden. De var en lille smule skuffet over, at jeg ikke var større. De har set de udfordringer, og ligesom forestillede sig sådan en almindelig mandshøjde. Men de fandt så ud af, at det måtte være mig. Og det er det så. Så jeg tænker, at Gordon og mig, vi laver en forening for de små folk. Der er plads til os alle sammen, og Susanne har jo rullet sig lidt ud om mange ægteskabelige ting her. Jeg kan fortælle, at jeg var med i et eksperiment derhjemme, og jeg var ikke informeret om det. Og det gik ud på, at vi udmærket godt ved derhjemme, at øjnene, det vil sige det at lægge mærke til ting, ikke er min stærke side. Og så havde hun ligesom tænkt, at de to badeværelser, vi har, der prøver vi nu at se, hvor mange pærer, der skal gå ud, før der sker noget. Og desværre så kan man sige, at eksperimentet mislykkes, fordi da der var gået 5 pærer ud på de to badeværelser, og man sådan stadigvæk famlede sig frem, der havde jeg ikke opdaget det endnu. Og Susanne mistede simpelthen tålmodigheden, og så afbrød hun eksperimentet og satte selv de pærer i. Så vi er jo begge to gift med en leder, og derfor har der altid været en jævn mangel af indianere i vores liv. Men vi plejer at finde ud af det, og også finde ud af at gøre det rigtig godt sammen. Se, nu må jeg jo hellere komme til sagen, og jeg vil faktisk så lige sige lidt, inden jeg går i gang her. Lige 4 ting, som den, der har brug for det, kan snuppe med. Jeg nævnte det også i udfordringen, men jeg havde et syn i en morgen her for 12 dage siden, og jeg så sådan en bro, hvor der var en sort pæl, et lille skib, var fortøjet til den her pæl. Det var en sort pæl, den var grim, den stod skæv, og der var den her fortøjning til skibet. Og jeg ser ligesom i det her syn om morgenen, Jesus kom gående og ligesom tager fortøjningen af, smed den ned i båden, og Jesus går ombord i skibet, og personen sejler afsted med Jesus ombord, for Jesus er kaptajn. Og med det vil jeg bare sige, sidder du fast i en eller anden fortidsting, en eller anden ting, dit sind er blevet hængende i på en eller anden dum, sort, gammel, frønnet pæl, så er Jesus også her i aften for at sige, ved du hvad, han kalder dig til frihed. Amen. Sagt på en anden måde, som jeg sagde til en patient i går, du har en historie, men du er ikke din historie. Vi har alle en historie, men vi er ikke vores historie. Vi har en historie, men vi er ikke vores historie. Jeg har skrevet lidt underholdende om ældresagen i den her bog. Det var sådan, da jeg fyldte 50. Det er det sådan en bog om 40 korte, muntre fortællinger som læge og præst. Der er trykt de 5.000 eksemplarer, jeg har 100 tilbage. Det er brugt meget til dem, som ikke kender Jesus så godt. Kære have 20, hedder den. Og en af dem handler om ældresagen, og da jeg fylder 50, går jeg de tunge veje ned til posthuset og melder mig ind i ældresagen. Og jeg synes jo, ældre sag hjælp. Altså, hvem ønsker at være en sag? Og så er lige frem ældre. Og så fandt jeg så ud af, hvordan reglerne var. Det viste sig så, som jeg også skriver i bogen her, at man skal faktisk kun være 18 år. Man kan sige, at det eneste positive i forhold til navnet ældre sag, det var og er, at det tidligere navn, det var ensomme gamles værn. Det synes jeg alligevel er værre. Ensomme gamles værn. Men nu hedder det altså ældresagen, og med det vil jeg bare sige, at Jesus ønsker ikke, at du skal have nogen sager. Han ønsker, at vi skal overgive vores sag til ham. Amen.
Så kæmper du med en sag personligt, så overgiv den til Herren. Amen. Han ønsker, at vi skal være frie. Han ønsker ikke, at vi skal have nogen sager. Se, jeg ved ikke, hvem der har givet mig det tema her, men jeg er jo også kommet på hårdt arbejde, kan man sige, fordi hvordan skal man kunne gøre det her kort? Men jeg skal prøve at gøre mit forsøg. Det tema, jeg har fået udleveret, det er det, der står nederst i den her slide. Hvad gør tilgivelse ved sjæl og krop? Et stort og spændende spørgsmål. Og jeg starter sådan med en lille dessert først. Og desserten, det er Paulus' møde med Jesus på Damaskusvejen. Og vi har her en Paulus, som absolut ikke har oplevet tilgivelse. Ikke har oplevet forsoning. Ikke har oplevet Kristus. Og det er interessant at se i den lille beretning, hvordan Kristus møder ham. Uden fordømmelse. Til trods for, at Paulus var da godt nok lidt af en og vi nok var. Han drønede afsted med voldsomt raseri ud og forfulgte dem helt til byer i udlandet. Under de forfølgelser rejste jeg engang til Damaskus med fuldmagt og bemyndigelse fra ypperste præsterne. Og så er det så, vi kommer videre, mens han står og fortæller den her fortælling til kongen. Nu skal jeg lige være med her og med her. Den er med der. Undervejs, konge, så jeg midt om dagen et lys fra himlen stråle om mig og mine ledsager. Et lys med stærkere glans end solens. Mikrofonen skal lige lidt fra. Vi behøver ikke at trække det. Fint. Er det nok? Ja. Et lys fra himlen stråle om mig og mine ledsager. Et lys stærkere glans end solens. Vi faldt alle til jorden, og jeg hørte en røst tale til mig på hebraisk. Saul, Saul, hvorfor forfølger du mig? Det bliver hårdt for dig at stampe imod brødden. I forhold til tilgivelse, så prøv lige at fange den lille nødskal, der er her i forhold til, hvordan Jesus taler til en mand, som er fuld af raseri, slår kristne ihjel, forfølger kristne i landet, uden for landet, og Jesus siger bare, hvorfor forfølger du mig? Er det ikke godt? Er det ikke et fint billede på, hvad Jesus han gør? Ja. Så tager vi lige det næste. Jeg skal lige være med her. Jeg spurgte, hvem er du her? Og han svarede, jeg er Jesus, som du forfølger, men rejs dig nu op på dine ben. Det er faktisk en god lille lektie at lære her fra starten af. Jesus, han er altså ikke den, der sidder og koger alt for meget suppe på det samme ben. Jamen, det er han faktisk ikke. I skal vandre, for at I ikke skal opfyldes af mørket. Jeg spurgte, hvem er du her? Svarede, jeg er Jesus, som du forfølger, men rejs dig nu op på dine ben. For jeg har vist mig for dig netop for at udvælge dig til tjener og til vidne både om det, du har set, og om det, jeg vil lade dig se, når jeg redder dig fra folket og fra hedningerne. Han er ikke engang frelst endnu. Og han er formentlig selv fyldt af alle mulige ting, der gør, at han hader sig selv, fordi at han er sådan en vild personlighed, der ønsker at slå alle de kristne ihjel. Og så står der så, dem sender jeg, kommer den, dem sender jeg til dig for at åbne deres øjne, så du vender om, og nu kommer vi så til nogle kerneting, så du vender om fra mørke til lys, fra Satans magt til Gud, for at de kan få syndsforladelse og få samme lod som alle de andre, der er hellige ved troen på mig. Et stærkt lille afsnit. At Jesus frelser os, halleluja, fra Satans magt, fra dødens magt, fra syndens magt. Han tilgiver os, og han giver os et lod, som vi nu skal prøve at dykke lidt ned i, og sige, hvad ligger der i det her lod? Og derfor så springer jeg nu til 2. Peters brev, kapitel 1. For jeg vil gerne i aften, at I får del i guddommelig natur. Det var lidt af en provokation. Kan man få det? Ja, det kan man faktisk godt. Der kommer det her svimlende ord fra 2. Peter 1, 3. Det er de store personligheder, vi har fat i her i aften. Paulus og Peter. Alt, det er et stort ord. Alt, hvad der behøves til liv og gudsfrygt, har hans guddommelige kraft skænket os gennem erkendelsen af ham, der kaldte os med sin herlighed og styrke, og dermed har han også skænket os sine store, dyrebare løfter. Løfter.
kommer vi til at kigge på i aften. Fordi hvad gør tilgivelse ved sjæl og krop, hvis ikke vi får Guds løfter ind i vores sind, ind i vores sjæl, ind i vores krop? Så er det jo bare nogle ord. Men Jesus ønsker, Paulus ønsker, Peter ønsker, at vi skal få del i disse store løfter. Og hvorfor? Jo, som Peter siger her, så I ved dem kan slippe fri af forkrænkeligheden i denne verden med dens begær og få del i guddommelig natur. Så dit lod, som Paulus allerede får at vide ved Damaskus, mødet med Jesus på Damaskusvejen, det lod Gud har til dig og til mig, det er, at vi skal få del i guddommelig natur. Vi skal slippe fri af forkrænkeligheden. Og hvad er forkrænkeligheden? Jeg prøvede at slå det op. Forkrænkelighed, det betyder det, som er fordavet, det, som går i forrøvelse, det, som er ødelæggende, det, som er korrupt, det, der forfalder. Gud ønsker, at vi skal slippe fri af det. Og måden, metoden, redskabet, om du vil, det er at kende Kristus og få del i hans løfter. Kan jeg få et amen? Det er at få del i Guds løfter helt ned i hjertet, helt ned i sindet, så det, som Jesus siger, er ikke bare noget, han siger, men det er noget, der bliver mit. Så kan man så sige, jamen det kan vel ikke være det store problem. Så vil jeg bare lige tage et rigtig, rigtig provokerende vers her fra Markus 7:13. I sætter Guds ord ud af kraft ved jeres egen overlevering. Det blev sagt til farisæerne. Det kan også siges til mig. Er der nogen steder, hvor mine følelser, mine forklaringer, mine historiske overleveringer, min forståelse i mit sind, mit mig selv i centrum på en eller anden måde gør? Jeg satte lige Guds ord ud af kraft. Det er da alvorligt, er det ikke det? Det er faktisk muligt for et menneske at sætte Guds ord ud af kraft. Altså, så det faktisk ikke rigtig virker, det der skal virke. Og det gøres jo ved, at vi sætter os selv på tronen frem for Guds ord og Kristus på tronen. Se, nu kommer vi så til min lille illustration her. Den er også nævnt i min bog, Psykiatro. Jeg vil varmt anbefale den bog her. Den handler om salme 23, 16 linjer i salme 23. Den handler om psykiatri, men den handler også om psykologi, men den handler rigtig meget også om troen på Jesus. Så det er en rigtig spændende bog, og gerne købe den hernede også. De to andre bøger vil jeg også gerne købe. Du er den bedste til at være dig. Hvis du forsøger at være en anden, så er pladsen optaget, hvis du skulle være i tvivl. Men tilbage til den lille illustration her. Det er så forunderligt, at vi skabte Guds billede. Det er så forunderligt, at Gud har givet os fire gaver. Han har givet os nogle vældig stærke følelser. Paulus fnyste af raseri. Pippi Langstrømpe, hesten. Han har også givet os et intellekt, en forstand. Han har også givet os en krop, der kan gøre noget, også selvom det kun er Gordon og mig. Så er der nogle kræfter. Og så har han givet os en vilje. Den her hest, den er en lille smule på afveje. Den har hovedet sådan lidt væk fra der, hvor du skulle kigge frem. Og de fire heste, og med heste mener jeg heste tjenere, så har Jesus sat sig i frelsen, som Paulus møder. Så har han sat sig i diligencen her, og han skulle gerne styre vores fire heste. Amen. Han skulle gerne være den, der har fat i vores følelser, så vi forvandles til at få Guds følelser, Guds kærlighed, Guds hjerte. Han ønsker også, at vi skal få Kristi sind, få Guds ord og Kristi sind. Han ønsker også, at vi skal bringe vores legeme frem for Gud, til rådighed for Gud. Og han ønsker først og fremmest, som Susanne ikke lige kunne finde ud af som 2-årig, at lægge sin vilje i Guds hånd. Det hører jo med til den der søde historie med, at Susanne ikke ville det, hendes far ville, at de var så fortvivlede, så de søgte råd.
Det er jo altid godt at få et råd, og de havde en dejlig mand, Greisen, som hjalp dem med det her barn. Ja, vi kigger. Og så fik de det gode råd, at det er jo fint at have en stærk vilje. Det er der ikke noget galt med, når bare den lægges i Guds hånd. Kan jeg få et amen? Amen. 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 Det er fint at have en stærk vilje, når den lægges i Guds hånd. Og det har Susanne fået noget til hele sit liv, at lægge sin vilje, Guds vilje, lægge sin vilje i Guds hånd. Så tilbage til illustrationen. Så kommer du ind i billedet. De små folk. De sætter sig ved siden af Jesus. Fordi han er kusken, han er herren. Vi har modtaget Jesus Kristus som herre. Amen. Han har mit liv. Han ved i forberedte gerninger, hvor jeg skal rejse hen. Han kender dagen i morgen. Han kender dagen i dag. Han kender nuet. Og han vil så gerne, at de her fire heste arbejder sammen og trækker, som han gerne vil have det. Men nogle gange, så går Pippi Langstrømpe-hesten altså fuldstændig ned. Hopper op i vognen. Og overtager styringen fra Kristus. Og vi kører i grøften. Er det rigtigt? Det kan ske. Det kan også være, at du sidder og tænker, ja, det knager og det brager, og du har tænkt dig træt til døde. Dit sind, du tænker, og Gud han siger, kom nu, giv nu dit sind til mig. Lad nu ikke sindet hoppe op i hestevognen og overtage styringen. Det kan også være, at din krop, den er måske blevet lidt doven. Den ligger på sofaen. Hele tiden. Der er tid til pause. Absolut. Og det kan også være, at viljen hopper op og overtager styringen. Så Jesus har sit hyr med os nogle gange. Er det rigtigt? Han har lidt sit hyr med os, men han ønsker, at vi skal få del i guddommelig natur. Det vil sige, at dit og mit kald er, at vi ikke sætter Guds ord ud af kraft, men elsker Guds ord, elsker livet med den hellige ånd, sådan at Guds ord synker ned, og det bliver mit. Det bliver løfter, som bliver mine, som bliver dine, og det bliver en del af den forvandling. Så nu prøver vi så at dykke ned i den første hest her. Den kommer her. For at tage et eksempel. Kroppen. Det var den store brohest her. Man kan jo tænke mange ting om sin krop. Hvis vi nu tager det her skriftsted, at frygte Herren forlænger livet. Uretfærdiges leveår afkortes. At frygte Herren og have en sand og sund Guds frygt forlænger dit liv. Jeg skal tage et mere. Øjnenes glans glæder hjertet. Godt budskab styrker legemet. Guds ord, godt budskab styrker legemet. Et endnu bedre ord her fra Ordsprogene 16:24 næsten. Liflige ord er flydende honning. Sød for sjælen og lægedom for kroppen. Hvad forsøger jeg at sige med den krop her? Jeg forsøger at sige, at Guds ord er mere værd end dine tanker. Dine meninger, mine tanker, mine meninger. Guds tanker er så svimlende høje, at det er som det for afstand fra jord til himmel. Og Guds tanker er ikke vores tanker. Hvis Guds tanker skal blive vores tanker, hvis Guds følelser skal blive vores følelser, hvis Guds sindelag skal blive vores følelser, så er det gennem Guds ord og tilegnelse af Guds løfter et for et for et, og et liv med Kristus, hvor han fra sekund til sekund får lov at ride og styre diligencen sådan, jo, jeg er ramt i mine følelser. Jo, og Jesus, jeg beder til Jesus, han holder lige lidt ind. Der er time out. Der er lige lægedom på følelseshesten. Og viljeshesten, den er ved at opgive hele ævre, den er ved at stikke af. Så den er lige ved at kendre, og Jesus holder ind, og han får lige ro på hestene, og så videre, så videre. Og der er tid til pause, og så kan vi bede afsted i det. Men der er forskel på det, og så hesten hopper herop og overtager styringen. Så heste er heste, tjener. Og i denne tid,
Hvor menneskerne er så kloge, at de tror, de ved alting, der bliver menneskelig visdom jo det, der hopper op og styrer. Er det sandt? Ja. Altså menneskelig visdom, det kommer til at forgå, men Guds ord kommer ikke til at forgå. Himmel og jord kommer til at forgå, men Guds ord kommer ikke til at forgå. Så det er vel ganske almindelig sund fornuft at så sige, at jeg har da brug for at få Guds ord ind i mit hoved, ind i mit sind, ind i mit hjerte, for det er det, Guds løfter, der giver mig del i guddommelig natur, og jeg kommer i takt med det, Jesus vil. Amen. Og så kan vi jo sige, at vi kan jo tage en for en, og så sige, jamen, de her løfter, og det er jo løfter, jeg læser nu her fra Ordsprogenes bog. Glade hjerte giver godt helbred, modløshed udtør knoglerne. Tak skal du have. Der er nogle ting her, der hænger sammen. Eller et endnu værre og sværere vers her på salme 73. Dengang mit hjerte var bittert, og det nagede mig i mit indre, var jeg uforstandigt fag, en stod, var jeg over for dig, men nu er jeg altid hos dig, min højre hånd holder du fast, han holder fast i tømmerne, halleluja. Du leder mig i dit råd, du fører mig til din herlighed. Tror jeg ikke, Gud han er bedre til at regne ud, hvor du skal hen i morgen, og hvad du skal det næste år? Det tror jeg, han er. Amen. Og derfor er livet med Kristus og livet med den hellige ånd totalt afgørende, og at få del i guddommelig natur, det er, at alle fire heste fornyes, arbejder sammen og kommer i takt med det, Jesus har. Jesus vil aldrig gå imod sit ord. Et andet ordsprog, 18:14 her, hvor der står, en mands livsmod får ham til at udholde sin sygdom, men hvem kan bære modløshed? Vi har brug for at styrke modet og troen og håbet og kærligheden. Og det gør vi jo ved at være sammen som menighed. Amen. Det gør vi jo ved at lovsynge Herren og lytte til Guds ord, sidde i bøn og slukke alle Guds ord ind i os, så det bliver en del af os. Had vækker splid, kærlighed skjuler alle overtrædelser. Så der er mange løfter, vi kan tilegne os, og Gud han ønsker, at vi fornyes i alle fire heste. Efterstående siger det på den her måde i forhold til viljen. En gang var I mørke, men nu er I lys i Herren. Halleluja. Kan jeg få det? Amen. Amen. Lev som lysets børn. For lysets frugt er lutter godhed, retfærdighed og sandhed. Og så kommer den her fine sætning. Lad kun det gælde, som behager Herren. Vi har hævet ind til bønnemødet, også det fra prædikerne, hvor det står, at mennesker, der har så mange sære ting for. Vi har nogle gange så mange sære ting for. Og tænk sig, det er bare min længsel, tænk sig, hvis vi kunne have den intimitet med Guds nærvær i nuet. Guds visdom, Guds kærlighed, Guds mod. Ha' den forening med Kristus. Og han forener sig, og vi bliver ligesom en diligence. Der bliver en enhed, der bliver et med ham. Og den vej rundt har den her ydmyghed. Herre, jeg ønsker kun det, som du vil. Amen. Alt hvad jeg gør, gør det af hjertet for Herren. Tag ikke del i mørkets frugteløse gerninger. Den afslører dem. Og skulle vi falde, det sker. Du skal ikke glæde dig over mig, min fjende. For jeg faldt, men rejser mig igen. Amen. Jeg bor i mørke, men Herren er mit lys. Jo, det kan godt være, at du hang fast med dit lille skib. Jo, det kan godt være, at der skete forskellige ting. Jo, det kunne godt være, at nogle af de her heste indimellem hoppede op i diligencen, og der blev lidt rod i tøjerne der. Men, Gud holder aldrig op med at fuldføre det værk, han er gang i dig og mig. Amen. Det gode værk, han har startet, det gør han færdig. Så kommer vi så i forhold til alle fire, hvor vi nu blander alle fire heste sammen i det her lille afsnit her. Der kommer et par steder, hvor det handler om det for ordsprogene 3. Min søn, glem ikke min belæring. Så er vi oppe i sindet. Så er vi oppe i tankerne. Lad dit hjerte, følelser, holde mine bud. For et langt liv og mange leveår og stor lykke giver det dig. Forestil dig, at du tilegner dig det her vers som dit vers.
Amen. Du tilegner dig det og siger, wow, Herre, det er min bøn. Det er min bøn at være et med dig. Det er min bøn at lytte til dit hjerte, holde dine bud og følges med dig fra dag til dag. Og videre står der i ordsprogene 3, 5 og 8. Stol på Herren af hele dit hjerte. Støt dig ikke til din egen indsigt. Det er jo det, der er lidt af problemet nogle gange, at vi er så forfærdeligt kloge, at vi støtter os. Jesus, han er koblet lidt af og sætter på bagsædet her, og så er vi altså selv taget over og sidder lidt med vores egen indsigt, og vores egen erfaringer, vores egne følelser, vores egen meninger, vores egen holdninger, vores egen filtre, der filtrerer det hele og når til forskellige konklusioner. Og Jesus, han sidder og banker på døren her bagpå os og siger, hey, kan vi ikke lige lade mig komme ind og overtage? Så kampen står lige her. Er Jesus kommet? Er han kommet fra nu til nu? Så vil du opleve den harmoni, at intellektet, hjertet, viljen, kroppen, altså tilbage til sjæl og krop, som vi snakkede om indledningsvis, hvad gør tilgivelse ved sjæl og krop? Det gør jo det hele, for det liv i tilgivelse, som Paulus fik lov at opleve, forvandlede det ikke hans rejse. Jeg skal da love for, det forvandlede hans rejse. Han vendte 180 grader rundt. Forvandlede det hans måde at tænke på, så sandelig forvandlede det, at han var en rasende mand, til han var en mild mand. Forvandlede det hans vilje. Ja, det forvandlede alle fire heste at være sammen med Jesus. Amen. Og det er den rejse, vi er på, og det er det, Gud ønsker, at vi skal få lov at opleve. Så vil jeg runde af med 2. Peter og gå tilbage til det igen. Hvor der står det på den her måde. 2. Peter, vers kapitel 1 og vers 5. Sæt derfor al jeres iver ind på, at I til jeres tro, folk og dyd, til dyden erkendelse, til erkendelsen selvbeherskelse, til selvbeherskelsen udholdenhed, til udholdenhed gudsfrygt, til gudsfrygten brodersindet og til brodersindet kærlighed. Og så slutter det af på den her måde. For når alt dette findes og vokser hos jer, kan I aldrig være uden flid og uden frugt i erkendelsen af vor Herre Jesus Kristus, men den, som ikke har det, er så kortsynet, at han har glemt, at han er blevet renset for sine tidligere synder. Det er muligt at glemme det mirakel, der skete på korset. Det er muligt at leve sit liv uden at Kristus og korset er i centrum, og glemme lidt, når jeg med Jesus har tilgivet min søn engang osv. Nej, du har fået en hel natur. Du var en sønder, nu er du en søn, en datter. Jo, vi kan fejle, jo, vi kan snuble, men identitetsmæssigt, så er du en nyskabning. Amen. Du er en søn, en datter. Gud ser dig som en søn og en datter. Du er ren, du er retfærdiggjort, du er hvid. Du står ind for Guds trone, og Paulus, som får det her møde på Damaskusvejen, det er jo tydeligt, Guds tilgivende kærlighed er jo enorm. Ja. Jeg er da helt sikker på, at hvis jeg havde lavet det, Paulus havde lavet, så havde jeg da hovedet fyldt med alle de elendigheder, jeg havde lavet. Mm. Ikke? Ja. Paulus beskriver sig selv længere ned ad landevejen i det nye testamente som den største synder af alle. Så han var sig det bevidst. Men når det så var sagt, så var der sket noget nyt. Wow. Ja. Gud var kommet på banen, og han var ikke kortsynet. Han havde ikke glemt, hvad han var blevet renset for. Men han stillede sig til rådighed. Han stillede sig til rådighed ind for Gud. Og derfor, brødre, skal I arbejde med at stadfeste og befeste jeres kaldelse. For din kaldelse, som er forligelsens tjeneste, som er evangeliets formidling, din kaldelse, din udvælgelse, den er unik. Der er kun én, der har dit kald. Er det ikke lidt specielt? Der er kun én, der lige bor der, hvor du bor, lige har de naboer, du har, lige har den familie, du har, lige har de muligheder, du har. Og tænk sig, Gud, han har siddet fra evighed af og skrevet alle de ting ned, der skulle ske fra dag til dag til dag. Så du skal jo ikke opfinde, hvad du skal. Du skal bare gå ind i det, Gud har beredt. Er det ikke sandt? Du skal bare gå ind i det, Gud har beredt. Og derfor er det jo også lyttekursus. Herre, hvad siger du? Giv mig en lærlingens øre, så jeg kan høre. Skal jeg til højre? Skal jeg til venstre? Jesus, jeg har lidt ondt der. Jeg har lidt svært der. Jeg har lidt... Og så er det jo bare, at der kan gå lidt sukkemukke i det hele. Hvis ligesom de her heste lægger sig ned og laver sådan et downstrike,
så er Jesus jo ligesom kommet med til nogle gange at opvække de døde, og ligesom få lidt liv i dem igen, og så sige, hold nu op, så slemt er det jo heller ikke, Paulus. Jo, man kan jo godt sige, Jesus var jo faktisk ikke interesseret i alle hans synder, er det ikke rigtigt? Rejs dig op på dine ben. Vi skal i gang med the mission, is calling, and der er nogle muligheder her, du skal se at komme på benene. Så Jesus, han elsker os, og han er altså ikke den, der bliver siddende og roder rundt i det samme, hvad hedder sådan noget, navlepilleri. Rejs dig op. Solen er stået op. Lyset er kommet. Jo, nu vel, du og jeg har en historie, du og jeg har nogle ting, vi måske ærger os over, vi gjorde forkert. Men jeg tror faktisk også, som Susanne siger, det er rigtig vigtigt også at tilgive sig selv og acceptere sig selv. Du er den, du er. Du er der, hvor du er nu. Og Gud, han har håb for fremtiden. Han har faktisk en køretur til dig. Hvis vi nu skulle tage sådan en almindelig tænkning i samfundet, så kan man sige, at så bliver vi ældre og ældre og ældre, og det sidste så bliver vi gamle, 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 og så bliver det bare, det bare bliver sådan der til sidst. Men Guds rige er, der er jo ikke en pensionsalder sådan set. Guds rige går jo fra herlighed til herlighed. Nu vel, vores ydre går til, men det indre bygges op. Så nu bare tager det statement ind i dit liv, og så siger, ja, det ydre bygges op, men det ydre går for går, men det indre bygges op. Og jeg har himlen for øje, jeg har Jesus for øje, jeg har nuets Gud for øje, og jeg har alle hestene stillet til rådighed her, siger Jesus, brug mig, Jesus, send mig. Og der siger Peter jo så meget fint her, lad os nu befeste din kaldelse og udvælgelse. Kend din gave, din opgave. Nogle gange så møder man jo mennesker og tænker, det eneste, de næsten kan kende, det er deres lidelse. Men alle har jo også fået en gave og en opgave, og måske du går igennem nogle ting for at kunne hjælpe andre. Så vil døren til vor Herres og Frelsers Jesu Kristi evige rige stå på vid gab for jer. Det er nærmest som om Gud, han sparker den op og siger, sådan. I det øjeblik, at vi også i Jesajas 58 rækker ud, så læges vores sår. I det øjeblik, vi rækker ud, så hører Gud vores bøn momentant, og han kommer løbende og siger, her er jeg. Hvad skal jeg gøre for dig? Så at være på bevægelse, og være i diligencen sammen med Jesus, og være forenet med ham, gå i våg med ham, og blive fornyet ved at tilegne sig Guds løfter til hver eneste af de her fire, vores sjæl, som består af vores vilje, vores følelser og vores forstand, og så er der også vores krop. Så hvad gør tilgivelse ved sjæl og krop? Det fornyer os. Amen. Det er fornyende at vide, wow, jeg er gennemskuet, men elsket. Amen. Gud ser det hele, og han elsker mig. Jeg er skjult med Kristus. Han ser Kristus i mig. Hvis vi virkelig så Kristus i hinanden, så kunne vi faktisk ikke stå på benene. Men nogle gange så er vi bedre til at se hinanden som de mennesker, vi nu er. Men Gud ser Kristus i dig. Og Gud, han jubler. Gud, han glæder sig. Gud, han ved, at den eneste chance, vi har, det er at høre efter Helligånden. Og så lader Jesus frelse os, hellige os og hente os. Det er Jesus og Jesus og Jesus. Kristus frelser, Kristus helliger, Kristus henter. Så, hvad gør tilgivelse ved sjæl og krop? Det forvandler os. Amen. Ja. At vide, at jeg er elsket, jeg er tilgivet, det anklagende skyldbrev er sat op på korset, listen var lang, jo, men det hele er væk, det er annulleret, jeg er sat fri, jeg skal ikke hænge fast i en eller anden pæl, jeg har en Jesus, der kommer og vipper tåret af, og så siger, altså, nu har vi siddet her længe nok, og måske nogle af jer også har siddet billedligt talt i den situation, du er i dit liv, længe nok. Kan vi nogle gange komme til det? Nu har vi siddet her længe nok. Ja. Ja, det har vi også hørt. Ja, det har vi hørt. Ja, det har vi også hørt. Har vi hørt det før? Ja, det har vi også hørt før. Det kunne jo godt være, at Gud havde noget nyt. Han gør alting nyt. Som jeg skriver i en af bøgerne her, så skriver jeg om det med en grammofonplade. At i de gamle, altså det er os, der er gamle, vi ved, hvad en rigtig LP er. Ikke? En grammofonplade. Ja, ikke det der nymodens, man ikke kan finde ud af.
Nej. Og når man så har spillet et nummer, så var der en lille pause, så kom det næste nummer. Så var problemet, at det nummer, man bedst kunne høre, og bedst lige at høre, der nogle gange kom en rise. Har I prøvet det? Og så endte det med, at den kørte rundt i måske sang 2 i den samme rise, og så skulle den lige have et lille skub. Og nogle gange siger Jesus til Peter, der sidder inde i fængslet, og englen giver ham et skub. Peter, du har siddet i fængsel længe nok nu. Peter ved ikke engang, hvad der foregår. Men englen giver ham et skub, og dørene åbner sig op. Og så kommer Peter ned og banker på døren. Og de tror, det er hans engel. Det står der. Der står, at det er hans engel. Ja. Og derfor lukker de døren. Han har fuldet nok rundt. Nej. Gud er overraskelsernes Gud, er han ikke det? Gud kan alt det, vi ikke kan. Og derfor er det bare mit ydmyge hjerte med de sidste år, jeg lever. Åh, jeg har bare den ene bøn. Jesus, lad mig høre, hvad du siger. Jesus, forny mig i min krop og min sjæl, mit sind, mine tanker. Jeg har fået Kristi sind. Lad mig ikke hænge fast i noget. Jo, jeg har en historie. Jo, der er ting, jeg kan fortælle. Jo. Men lad os nu kigge opad. Jesus kigger, han ønsker os at kigge opad. Og også udad. Og også fremad. Og nogle gange kigger vi mest indad. Er det rigtigt? Og der er plads til det hele. Jeg havde en patient her for nogle dage siden. Han ønskede at skyde hovedet af sig. Og vi fik en god snak, og gav noget medicin, diagnose, hjælp. Og nu havde jeg sådan snak igen med ham, og heldigvis går det fremad, han har fået det bedre, og det med selvmordstanker fylder ikke så meget. Og han var ganske simpelthen gået helt i stå i sit mismod og i alle mulige ting. Og så siger jeg til ham, man skal jo ikke tage dårlige beslutninger, mens det er mørkt. Vel? Man skal ikke tage store beslutninger, når det er mørkt. Når det er svært, når det er tåget, det er ufremkommeligt. Det bliver bedre. Et af hovedkapitlerne i den her bog, det er jo salme 23, hvor der står, skal jeg end vandre i dødsskyggens dal? Altså det er ikke hele tiden. Eller hvad? Ej, det er det ikke. Nu må vi holde fast i. Det kan godt være, at du synes, det er helt tiden. Det er det altså. Skal jeg end vandre? Jo, jeg skal vandre i dødsskyggens dal en gang imellem, ind imellem i det her liv. Men det er ikke hele tiden. Nej. Så min opmuntring til i aften, det er at leve i Guds tilgivelse. Lev i Guds nåde af ny hver dag. Lev i forsoning. Lev i at dele generøst ud til dem, der træder dig på tæerne. Og Peter, han får jo lektien, er 7 gange nok? Jeg synes faktisk, 7 gange var et flot forslag. Synes ikke det? Til samme person for samme klovnede ting, han havde gjort, og så skulle han 7 gange gå hen. Og Jesus siger 77 gange, altså, det er håbløst. Så vores chance i aften, det er Jesus. Amen. Det er, at Jesus får tøjlerne til vores følelser. Tænk sig at få Guds følelser. Kunne du tænke med? Guds glæde, Guds fred, Guds kærlighed. Galaterne 5:22. Tænk at få Guds Kristi sind. Tænk at få, at han sætter kroppen på plads og siger, jo, der er nogle ting her, jeg læger dig, jeg trøster dig, jeg hjælper dig, jeg får dig på benene. Tænk at begynde at opleve at få Guds vilje. Det er ikke mig, det er ikke mit. Det er Guds rige, det er Guds vilje. Tænk, at alle fire heste langsomt dæmper os måske i aften og så sige, jamen du er fantastisk smuk, og du er også fantastisk klog, og du har også en fantastisk krop, og du har en vældig viljestyrke, men det er heste. Det er heste. Det er tjenere. Det er tjenere. Kristus er kongen, han er herren, han er kusken, han er sejrherren fra Judas stamme. Han er den, som er højt ophøjet. Han er den opstandende. Han er den fodvaskende Kristus. Han er den, som bor i dig. Hvilket mirakel. Kolossenserne 1:27.
Kristi hemmelighed, han bor i dig. Wow. Og han ønsker at få hele herredømmet fra første sal, hvor der er visioner, stueplan, hvor han færdes til daglig, og kælderen, hvor han går ned. Ja, det lugter lidt. Der er lige lidt, der skal ryddes op i her, der er lidt, der skal læges, der er lidt, der skal luftes ud og så videre. Han går rundt i både kælder, stue og første sal i dit liv. Amen. For han elsker dig. Han elsker hele dig. Han elsker hele dig. Han elsker os. Når du kluder i det, og jeg kluder i det, vi lige elsker det. Er det ikke vildt? Vi kan ikke gøre noget, så Jesus elsker os mere. Vi kan ikke gøre noget, så han elsker os mindre. Vi er elsket, lige som vi er. Og det er, hvad tilgivelse regnes, eller handler om. Ja. Han råbte, det er fuldbragt. Amen. Skal vi bede sammen? Så her vil vi bare løfte dit navn op og tage imod det råb, du råber fra korset. Det er fuldbragt. Tak, at det er fuldbragt. Tak, at din sejr er vores sejr. Tak, at du har sejret over vores krop og vores skavanker. Du har sejret over vores sindelag. Du har sejret over vores uregerlige vilje nogle gange. Og du har sejret over vores følelser, som let bliver så såret og så misforstået. Du har sejret over alt det her. Og vi kommer til dig med hele molotausen og siger, Jesus, her er vi. Brug os. Lad os ikke miste næste melodi på den her grammofonplade. Lad os få det lille skub, så vi synger sang 3 og sang 4 og sang 5. Vi ønsker ikke, at der skal være nogle melodier, som du havde tænkt, vi skulle synge her på jorden, som vi bare kom til at sætte fast i en risse. Så tak, Herre, for din opmuntring. Tak for Peter, der fik et stik i siden. Tak for, at du kalder os og opmuntrer os til at befeste vores kaldelse, vores udvælgelse, så vi får lov at fuldføre det løb, som du har til hver enkelt af os. Halleluja. Så velsign os hver især i det kald, vi har. Det kald, vi har sammen. Det kald, vi har alene. Herre, vi priser dig. Vi giver os til dig. Halleluja. Tak, at vi skal vandre, for at ikke mørket skal opsluge os. Så vær velsignet, vær tilgivet, vær elsket i Jesu navn. Amen. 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 Tak skal I have.